kjole ikke have været med, så den flapper til ombord på færgen. Det er kun nogle steder, der er for lavt. Jeg har et godt indtryk. Så det hele det kører. Det kører bare. Er de sure? De er også den der friske. Der var nogen der røg i lang deko. Altså det er selvfølgelig noget der vil komme med rutinen, men der var nogen der røg i lang deko. Ja. Men det er mere rutine og et par år mere på banen, så hjælper det. Så vil det. Vil lige så sige at man kan få forlænget sin dykkertid og så forkorte sin deko med nogle flere år med. Ja. Det er da i hvert fald noget. Jeg tror, du vil kunne. Ja. På gruppekram nu. Ja, piller ham lige i øret også. Han kan lide det. Han kan godt lide det. Prøv at se det, han siger. Han knurrer lidt. Nu begynder han at spænde lige om lidt. Han siger, knurrer han. Han siger, Hvordan? Jeg er jo ikke med for at vinde, det er kun for at deltage og være med. Du gjorde jo hvad du kunne, men det var ikke godt nok. Nej. Ja. Det er jo som om du har sten inde i panden. Der er flugt af flag med. Formanden insisterer på, at vi har hensyn til DSF's sikkerhedsregler. Lige skal orientere om, at vi rent faktisk havde dykkerflag med. Det ligger i Nils' bil. Vi havde flag med. Ja. Det var med. Var der far for Nils' sejl? Har vi ikke det? Vi har jo ikke det. Vi har jo ikke det. Vi har jo ikke det. Vi har jo ikke det.